analyse af natural colors. De har brugt 4 billeder, som I ser her, og den skifter lige om lidt, til at fange blikfangen. Til at fange blikket, som er blikfang. De stiller også spørgsmål om, hvorfor bruge kunstige farver, når man bruger naturlige. Fordi alle vil nok tænke, at naturlige er der bedre end kunstige, som fanger som fanger os. De fremhæver også, at de er yderst førende inden for branchen, ved at sige, at de har forskere og eksperter inden for branchen, og de har mange forskningscentre rundt i verden. Der bliver også sagt, at der er pengegevinst i at skifte fra kunstige farver til naturlige farver, og der bliver intet ondt sagt, eller dårligt sagt om de naturlige farver, men der bliver lagt vægt i, hvor gode de er. Til sidst kommer de med, hvad de kan byde, når man skifter fra kunstige til naturlige farver i deres firma. Deres budskab er, at man lige så godt bare kan skifte til naturlige farvestoffer, end at bruge kunstige farvestoffer. Det hjælper også på salget af varen. Deres logo er tæt knyttet til artiklen, og deres slogan siger, at man forbedrer maden og sundheden. Men selve billedet bidrager ikke til noget. Dog kan den grønne trekant have noget med at det er naturligt. Christian Hansen vil gerne fremstå som de førende inden for naturlige alternativer inden for fødevareindustrien. Grunden er selvfølgelig, at de vil tjene penge, men de skal jo også leve op til deres slogan, som er at forbedre fødevarer og helbredet. Og så er der analysen af White Switch to Natural Colors, sproglige og visuelle virkemidler. De sproglige virkemidler er, at de bruger rigtig positivt lavede ord, og rigtig positive ord omkring dem selv, og hvad det er, de har at tilbyde, og hvad det er, de har. Og de visuelle er de billeder, der er det her og det der, og så før, så skifter det her en gang imellem. De bruger det her til at forstærke deres argument om, at de lever op til folks forventninger om en ansvarlig person, der kigger på etiketten. Måden de argumenterer med alt det her med, at de er så gode, det vil de hele tiden sætte op som patos. Reelt kommer de ikke med nogle logos argumenter eller noget andet. De ser selv op, vi er store ansvarlige, derfor skal I gøre som os. Budskabet er ligesom ved hovedsiden, at vi er de bedste af alle til at gøre det. Derfor er det en rigtig god idé at få os til det. Vi ved tingene om det, derfor har I brug for vores hjælp frem for alt mulige andres, for at kunne opnå jeres mål om at kunne skrive naturlige farvestoffer på jeres varedeklaration.